Hej og velkommen til vores program nummer 2, der handler om bygningsfysik. I dag skal vi se lidt på, hvordan man får vandrette laster ned gennem en bygning. Det vi skal gennemgå i dag, det er først, at vi skal finde ud af, hvad en god stabiliserende væg er. Så skal vi finde ud af, hvordan vindkryds kan hjælpe os med det her stabilitetsproblem. Og til sidst skal vi finde ud af, hvordan vægge også kan være stabiliserende elementer i et byggeri. Det første vi skal, det er at finde ud af, hvad en god stabiliserende væg er, og hvad den består af. Hvis jeg tager den her mursten, og den repræsenterer en væg, vil vi kunne se, at hvis jeg trækker i den her, og det her er en vandret last, det kunne fx være vind, kan jeg ikke trække den særlig langt ud, før at muren vil vælte. Hvis jeg derimod vender den om, så den bliver en lille smule længere, kan vi se, at der skal noget mere til, før at muren vil vælte. Hvis jeg derimod prøver at tage den her store væg op, den er 4 gange så lang som den oprindelige væg, og som I kan se, har den meget sværere ved at vælte. Faktisk vil den begynde at glide, før at den vil vælte. Glidning er et reelt problem i virkelige bygninger. Hvad skal man så gøre, hvis væggen ikke kan være længere? Det man kan gøre, det er at benytte den vægt, der er eventuelt for tag eller for ovenstående etager. Så kan jeg tilføje lidt vægt på vores væg. Det forøger friktionen ned i vores bund. Og nu skal der altså noget mere til, før vores væg vil glide. Ligeledes gælder det for vores lille væg. Som I kan se, lige her vil den gerne vælte. Men hvis jeg tilføjer lidt vægt, kan jeg hive en hel del mere i muren, før den vælter. Nu har vi fundet ud af, hvad en god stabiliserende væg er. Og hvis jeg prøver at tage den her model op, så der kan ligne lidt Le Corbusiers hus, kan vi se, at her er der ingen stabiliserende elementer i overhovedet. Det vil altså sige, at det er en kombination af søjlerne og deres samlinger, der skal føre alle de vandrette laster ned i jorden. Og den er derfor meget ustabil. Hvis vi derimod prøver at tilføje nogle enkelte kryds i vores konstruktion, kan I se, at nede i stueetagen er den meget stabil. Det vindkrydsene gør, det er, at de sikrer, at de rektangulære huller ikke kan blive til parallellogrammer. Som illustrationen viser her, har vi et rektangulær profil og en oprindelig diagonal længde. Det, der sker, når vi laver en vandret last, er, at den vil deformere sig ud til siden. Det vil altså sige, at den vil blive til et parallelogram. Så vil den oprindelige længde altså blive længere. Det er det, at vindkrydsene hjælper med. De modholder denne forlængelse og gør hele væggen mere stabil. Nu går vi tilbage til Le Corbusiers hus. Nu har vi fundet ud af, at der er stabiliserende elementer i den nu. Og nede i stueetagen kan vi se, at den er stabil, uanset hvor jeg trykker. Oppe i første etagen har vi kun 2 stabiliserende vægge. Og der kan vi se, at den altså er meget ustabil, når vi trykker på den alligevel. Og det er på grund af et moment, der vil ske i tagfladen. Hvis jeg derimod, eller derfor, tilføjer disse vindkryds, kan vi se, at den bliver noget mere stabil. Den kan nu altså optage vores rotation i tagpladen. Og på bund og grund så handler det om, at man minimum skal have 3 stabiliserende vægge, da de kan optage et moment, uanset hvor den vandrette belastning kommer hen. Mange huse har dog vægge, og hvorfor ikke udnytte dem til at stabilisere sin bygning med? Som vi kan se her, har vi 3 vægge nede i bunden, og de er endda endnu mere stabiliserende end bare med vindkryds. Den er meget stiv. Men problematikken omkring optagelse af et eventuelt moment er stadig den samme. Som vi kan se oppe på toppen, kan modellen altså lave en rotation i sin øverste del af huset, da den ikke har 3 stabiliserende vægge. Det var afslutningen på vores program nummer 2 omkring stabilitet i bygninger.